Få en fed oplevelse med Antenneforeningen Aarhus og Aarhus Håndbold. Aarhus Håndbold mod Skanderborg Håndbold lørdag den 15. december kl. 15.00 i Ceres Arena. Hent gratis billetter i Antenneforeningen Aarhus' medlemsbutik i HH Sedofstræde 3-5 i Aarhus C. Du skal blot fremvise dokumentation på, at du er abonnent på Stofa TV. Aarhus Håndbold mod Skanderborg Håndbold lørdag den 15. december kl. 15.00 i Ceres Arena.